Lakshmi. Du, früher war Vedic Devahayolabit super viel mit Verraten. Daher war dem alles mit Verraten, also Devahayolabit. Also da nun mit diesem wurden eine von jedem Müll gepunktet. Da wird ein Witz geschickt. Und die andere, die hat so einen negativen Scherungspunktet mit X-Achsen er negativ, da wird er også lidt vanskeligere. Så jeg vil gerne den nye, jeg skal vise dig, der har jeg taget en parabel, hvor begge skæringspunkterne de ligger på positiv siden af x-aksen. Der bliver det lettere. Så vi starter med det, og så går vi til det andet efterpå. Vi er enige om, at denne her parabel, den har ligheden y af x i anden minus 8x plus 7. Ikke sant? Og så så vi jo det, at denne her minus 8, eller vi kan sige, vi så jo det, at skæringspunkterne med x-aksen, skæringspunkter, ja, hvad var de? Hvad var første skæringspunktet? Nu er jeg kommet med. Hvad var det? Ja, jeg kommer med. 1,0. Og det andet skæringspunkt, hvad var det? 7,0. Og så så vi jo faktisk det. Nu skal du følge med. Nu er det simpelthen nu er det, det aller vigtigste på hele dagen. Det er der, hvor du skal have super koncentration. Denne her 7'eren der, den kom jo egentlig af, at du sagde den gang igen. Husker du det? Det var den røde gang og den grønne. Husker du det, vi har den der på tavlen? Den røde gange den grønne. Mm. Det var det, som gav den syveren. Husker du det? Ja? Altså, hvis du tager den og ganger med den, der bliver det. Den her. Den kommer fra 1 gange 7. Den gange den giver den. Ser du det? Den her der. Hvor kommer den fra? Hvad har den med det at gøre? Den plus den. Ja. Altså, ja. Den plus den, hvad bliver det? 8. Men der står jo ikke 8, der står minus 8. Så for at komme til den, så tager jeg 1 plus 7, og så tager jeg en minus foran, når jeg er færdig. Ikke sandt? Hænger det sammen? Mm. Ja eller nej? Ja. Vi tager bare et eksempel til, bare for at vi vil se, det går godt. Nu kan vi godt tage en sådan her med minus. Altså, nu tager vi den. Der er jo y er lig x i anden plus 8x plus skæringspunkterne med x-aksen. Ja, der er jo to skæringspunkter med x-aksen. Ene skæringspunktet var, det var dit, Johanne, så hvad var det? 6,0. Minus 6,0. Minus 6,0. Og andre skæringspunktet? Minus 2,0. Minus 2,0. Skal vi se, om det stemmer? Hvad var det, vi sagde her? Det blev 8. Der var 7'eren, den var? Den var... Den gange den. Hvad bliver det nu, hvis vi siger den gange den? Der bliver det 12. Ej, så denne her, den var minus 6 gange minus 2, okay? Det bliver 12. Det bliver 12, det stemmer. Mm. Hvad var det her? Der sagde vi den ene plus den anden, og så minus foran. Hmm. Det bliver 8. Altså, langsomt. 6. Minus 6 plus minus 2 bliver... Plus 8. Bliver plus minus 8. Men hvis man minus og minus bliver plus? Ja, vi bare siger, altså minus 2 plus minus... Minus 6 plus minus 2. Nu har jeg taget den plus den. Mm. Der siger det, at det bliver minus 8, ikke sant?
Enig? Nej. Jo. Minus 2 plus minus 6. Det blir minus 8, ja. Minus 8. Altså den minus 8. Men det blir jo minus og minus, blir ikke det plus da? Og så skulle jeg ta en minus foran det igjen. Mm. Ikke sant? Det var det jeg gjorde, jeg la sammen, og så tog jeg minus, ikke sant? Da blir plus. Jeg har lagt sammen, da blir vi minus 8, og så tar jeg minus. Da blir plus. Ja. Mm. Ok. Nu skal vi prøve at gå andre vejen. Nu skriver jeg op en ligning. Nu skriver jeg bare op en ligning, hvor ikke jeg har nogen parabel. Jeg skriver op en ligning, som er x i anden. Minus 3x plus 2. Er lig y der. Ikke sant? Okay, vi kan godt skrive y er lig, for at gøre det, som vi har. Jeg har ikke nogen tegning. Det gider faktisk heller ikke lave en tegning. Matematikker er shit i dogen. Men jeg vil faktisk vældig, vældig gerne ligevel vide, hvor den skærer x-aksen der. Altså, jeg søger skæringspunkter med x-aksen. Og er det der med? Elita og Johanna, er det der med? Ja, jeg bare skriver det. Undskyld, Johanna. Bare sig, hvis det går for fort, okay? Søger det. Jeg skal altså ligesom... Jeg skal have noget sådan. Ikke sant? Jeg skal have noget sådan. Hvad er værd der? Hvad skal der stå på y-pladsen? 2. Altså her, ligesom alle skæringspunkterne med x-aksen, de har altid 0. 0, ikke sant? Er det der enig? Ja. Det er værd jeg i hvert fald. Den har, hvis jeg bare lager en lille skisse, altså jeg har en eller anden parabel. Den her er bare en skisse. Jeg ved ikke noget om, om ligesom den ser sådan ud, eller om den ser sådan ud, eller om det ser sådan ud. Jeg ved ikke det, ikke sant? Det ved jeg ikke endda. Men hvis jeg nu bare tager en liten skisse, så ved jeg i hvert fald, den skærer jo nok x-aksen der. Og de skæringspunkterne, den har med x-aksen, på skissen min, så siger jeg, ja okay, anden koordinaten er i hvert fald 0. Er det der inde i det? Mm. Men første koordinaten, ved jeg, hvad den er? Nej. Og når der er noget, jeg ikke ved, hvad er, så kunne jeg selvfølgelig sige spørgsmålstegn 1. Altså, og spørgsmålstegn 2. Jeg kunne godt gøre det. Jeg ved ikke, hvad det er, ikke sant? Giver det mening? Ja. Eller ikke? Giver mening. Ja. Men matematikere, de bare gør ikke det. De skriver ikke sådan spørgsmålstegn 1 og spørgsmålstegn 2. De siger, jamen det, som jeg ikke ved, hvad er, det kalder jeg x. Så det her, siger jeg, det punktet, det er x1,0. Og det punktet bliver der? x2. Ja. Jeg vil vide, hvad er x1 og hvad er x2. Og jeg ved faktisk godt noget om x1 og x2, fordi jeg ved, denne her toren, som står der, ja, hvad kommer egentlig den fra? Hvad skal jeg gøre med x1 og x2, og så bliver det 2, når jeg gør det? Ja, hvad var x1 og x2? Hvad var de i den parabel der? Hvad var x1 her? Ja. Ja. Skal vi bare skrive det? Her der var x1, den var 1. Hvad var x2? 7. Ja. Og x2 skulle se. Sådan. Så dette her 7, det var jo 1 gange 7. Det var altså
Hvad var en? En. Det var x en, ikke så? Giver det mening? Mm. Hvad var syveren? X to. Ja. Så det, som står der, det var egentlig x en gange x to. Det bliver syv. Når du tager ligesom den ene x-koordinaten til skæringspunktet og ganger med den anden x-koordinaten til skæringspunktet på x-aksen, der bliver det det, som står der. Giver det mening så langt? Mm. Hvad var det her? Den der 8'eren, ja, den var 1 plus 7. Men 1'eren, hvad var egentlig der? Ja, altså x1, ikke så? Det var egentlig x1. Og hvad var 7'eren? x2. Ja. Så når jeg tager x1 plus x2 og tager en minus foran, så får jeg det, som står der. Okay, giver det mening? Mm-hmm. Nu hæver vi os op på et generelt niveau. Mm-hmm. Nu har jeg altså det udtryk der. Jeg ved, okay, den parabel, den har nogle skæringspunkter med x-aksen. Men jeg ved ikke, hvad er x1 og hvad er x2. Men jeg ved jo da, at hvis jeg ganger x1 med x2, hvad bliver det da? Hvad skal det da blive? Gange, ja. Har det fri, eller? Er det færdigt? Er det her lige? Se her. Her der opdagte jeg, når jeg tager x1 gange x2, så får jeg det tal, som står der. X1. Mm. x1 og x2, det ved jeg ikke, hvad er for noget her. Men hvis jeg ganger de med hver andre, hvad må det da blive, hvis det skal være samme mønster? Ja. Se her. Var vi enige om, da jeg hadde x1 og x2 her i det eksempel? Er det også snilt at gå andre vejen i det her time her? Kom, det forstyrrer vi lige. Når vi ganget sammen x1 og x2, 1 gange 7, der blev det tallet, som står der uden x, okay? Ja, det var dig. Hvad? Vi ved, at x'eren er x2. Nej, vi ved ikke det. Men vi ved, at hvis vi ganger de sammen, så bliver det 2. Er du ikke enig i det? Ja. Vi søger så er det 1 og 1'er. 1 og 2. For eksempel. Altså, vi ved i hvert fald. Vi ved ikke, hvad x1 og x2 er. Men vi ved, at hvis vi ganger x1 gange x2, så ved vi, det bliver 2. Er det der enig i det? Ja. Og det kunne være 1 og 2, eller en halv gange 4, eller minus 1 gange minus 2. Er det ikke lettere å verke ved 1 og 2? Jo, det har det vært lettere. Åja, men det kommer jo an på hvordan det er innplottet der, da. Ja. Det er det sant, da. Vi vet også en ting til om x1 og x2, og det er, at hvis vi plusser de, og sætter en minus foran, så får vi det tallet, som står der på foran x'en, ikke sant? Er jeg der enig i det? Ja. Ja. Altså, hvis jeg tager x1 og plusser på x2. Og en minus 3. Så skal det blive en minus foran minus 3. Er jeg der enig? Ja. Nej? Jo. Ja. Altså, hvis jeg plusser på x1 plus x2, så bliver det minus den, som stod der. Hvis jeg plusser på x1 plus x2, så skal det blive minus den, som står der. Men det er jo samme som minus minus 3 er plus. Ja. Hvad var det? Okay. Altså dette her, det bliver ligesom samme som det. Jeg har altså én ting der, som jeg ved. x1 og x2, når jeg ganger de sammen, skal det blive 2. Og når jeg plusser de sammen, skal det blive 3.
Men hvordan vet du med sikkerhet hva det skal stå på X1 og X2 da? Det vet vi heller ikke. Det skal vi finne ut nå. Ja, nu skal vi finde X1 og X2, og det skal være slik, at når jeg ganger det med hverandre, skal det blive 2, og når jeg plusser det på hverandre, skal det blive 3. Hvilket tal kan det være? Det er jo som de siger, der er 1 og 2. Okay. Er ikke det bare... 1 gange 2 bliver... 2 og 2? 1 plus 2 bliver... 3. Høj! Altså... 1 plus 2 bliver det 3? Ja, jeg gør det. Ja, det blev det, herregud. Jeg tænkte, at 2 plus 2 eller? Ja. Jeg tror faktisk, at 1 plus 2. Altså, x1 er lige 1, og x2 er lige 2. Er det der enige? Ja. Vi bare prøver, fordi vi er jo så skikkelig flinke på at tegne parabler. Så vi bare prøver at se, om det kan se fornuftigt ud. Jeg tager et helt blankt ark. Vil ikke der en bitteliten parabel? Jo, altså det bliver i hvert fald ikke langt imellem. Det bliver jo... Se her. Men det går ikke. Hvis dette her skal stemme, hvor skal så første skæringspunktet være? I R. Altså 1,0 langt. Og hvor skal andre skæringspunktet være? 1,2. Da. Hvor kommer bundpunkten til at ligge? Det ser vi der. Hvad skal vi gøre med dette der for at få bundpunkt? Det er nok minus 2. Okay, minus 3 delt for minus 2. Hvad er det? 1,5, ikke så? 3 delt på 2 giver 1,5. Ja. Ja. Så bundpunktet, det kommer til at ligge her. 1,5 kommer et eller andet. Ser det grej ud? Ja. Ja. Okay, det var et dårligt eksempel til at tegne. Men kan det aldrig tænke sig, at der kommer ligesom til at ligge en parabel der? Ja. Ja. Det går vi videre med i morgen. Okay. I morgen, der skal vi...